Hvem skal vi invitere? Vi kunne invitere Kasper, Camilla, Pulla og Leila, hvis du synes om det. Ja. Kommer I til min fest i aften? Ja, hvis du sørger for, at Arvin ikke kommer. Vi gider ikke have ham med. Okay, det er i orden. Musikken er godt nok høj, hva'? Ja, wallah, Shabbat, du ved, den er Jakobs fest, ikke? Wallah, jeg skal bare drikke så meget shots og gøre dem og fuld, man. Jeg skal knæppe dem, man. Ja, det bliver mega fedt. Overdrevet. Hej! Hej, hvor har jeg savnet jer. Kom ind, kom ind. Hej. Hej. Ej, gud, Det er hej, bare kom den ind. sol, det her. Kom ind. Ja, selvfølgelig, tag dem af, endelig. Og vi skal lige lukke døren. Så vi har virkelig glædet os, det kommer. Hej. Ja, lad os den igennem kirkegården. Okay. Hører du mig lokken, grib, rap, råb, grib, rap. Han spiser Jeg tror altså ikke det her. Hej. Du er god i lige måde. Kom nu, Cecilia, for helvede, man. Ikke bagud hele tiden. Vi kommer for sent til ham, Jakob, for helvede, man. Kom nu, man. Jakob. Kom nu, Cecilia. Få ikke bare lade sko. Hun kommer måske selv en dag. Ellers Allah må bestemme, hvad der sker. Det var sammen, Jakob. Jeg ved det ikke. Det er på tydeligt snart kommer der her. Ej, Christina, kunne du ikke have gjort det inden? Men Jakob, hvor jeg savner ham, Jakob, mand. Jakob. Det er fra Brub, Jakob. Jeg har fået en myg i næsen, mand. Christina, mand. Kom nu, Christina. Vi skal have en charm, Jakob, mand. Du er så nu lidt, ikke? Det kan vente hele dagen. Jeg skal hjem og busse og lave damer, mand. Yes. Kom nu. Vi går nu. For helvede. Nej, jeg går altså lige over og tjekker, om hun er okay. Nu skal jeg vente til at komme hjem til Jakob, mand. Hvorfor jeg savner den dreng også? Så vi kan ikke gå derhen nu på grund af Hallo, hun er her ikke. Hun er der ikke. Hey, hvor er Cecilie? Hvad mener du, hun ikke er der? Christina. Hvad mener du, hun Hvor er ikke er der? Cecilie? Hallo, Hun hvor fuck er hun tisser hen? for Jeg ved ikke, hvor... Lad os gå tilbage og lede efter dem. Kom nu. Nu skal vi komme Ja, hjem jeg ved til det Jakob. godt. Stop! Oh my god. Oh my god. Cecilia. Hvad laver du, mand? Stop for helvede.
Okay, det er i orden.